der stod sådan noget, vil du gerne gå til film? Og så er jeg sådan, okay, det vil jeg jo sindssygt gerne. Det betyder vildt meget for mig, at jeg har mulighed for at kunne komme her hver onsdag og lære om film. Men så sådan, jo mere man kom ind i det, jo mere blev man bare lidt grebet af det. Jeg er vildt glad for, at ungdomsskolerne sådan der støtter sådan nogle her ting. Vi er alle sammen bare sådan kreative mennesker, der bare godt vil lave film. Sådan, det er det fedeste, at vi kan få lov til at komme, og vi kan få lov til at lære, hvordan det er, man laver film. Du får også et nyt netværk af folk, som du kan gå videre med, når det er, du er færdig med at gå på Next. Det er bare vildt fedt, at vi kan komme her gratis.